İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. Klasse. Klasse.
klasse, dygtig, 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 klatre, klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. Skak.
Skak. Skak. Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble.
boble, forsigtig, forsigtig, juli, juli, hule, hule. Cirkus, cirkus, klart, klart, skab, skab, korrekt, korrekt. Hoste, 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 tælle, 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 tælle. Pa, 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 pa. Onten, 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 onten. Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Hoste, hoste, tælle, tælle, pa, pa, onten, onten. Udveksle, udveksle, farligt, farligt, mørk, mørk, død, død. Kære, kære, lækker, lækker,
Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Dobbelt. Dobbelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. Nok. Nok.
Knock. Gå in. Gå in. Gå in. Gå in. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8.
Ottende. Ottende. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv.
Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. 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 I frygt. I frygt. I frygt. I frygt. Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Favorisere. Favorisere. I frygt. I frygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter.
Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Generel. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. Generel. Generel. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. Bestå. Bestå.
bestå, græs, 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 købmand, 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 dyrke, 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 vane, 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 halt, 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 håndtere, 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 mål, mål, godt, godt, karakter, karakter, bestå, bestå, græs, græs, købmand, købmand, dyrke, dyrke, vane, vane, halt, halt, håndtere, håndtere, høst, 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 favorit, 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 fransk, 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 venlig, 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 frustrerer, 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 yderligere, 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 hammer, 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 lommetørklæde, lommetørklæde,
Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. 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 Høre. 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 Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrerer. Frustrerer. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule.
Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde.
barn, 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 køkken, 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 kieling, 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 wer Gott, wer Gott, wer Gott, wer Gott. Sø, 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 sprog, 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 sprog. Basketøj, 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 dogen, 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 dogen. Lade, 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 begrænse, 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 begrænse. Barn, barn, køkken, køkken, kieling, kieling, wer Gott, wer Gott. Sø, sø, sprog, sprog, basketøj, basketøj, dogen, dogen. Lade, lade, begrænse, begrænse, linje, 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 linje. Lyt, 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 låse, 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 låse. Hovedpine, hovedpine, hovedpine,
Hovedpine. Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gæl. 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 Måde. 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 Marts. Marts.
marts marts marked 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 gifte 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 liv liv ensom ensom masse masse heldig heldig maskine maskine gal gal måde måde marts marts marked marked gifte gifte kan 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 betyder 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 medicin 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 nævne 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 midten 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 magt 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 sind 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 gå glip af gå glip af gå glip af gå glip af øjeblik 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 penge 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 kan betyder betyder medicin
medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis.
pæn, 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 ingen, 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 ingen. Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. Tit. Tit.
tit kun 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 bestille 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 ein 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 parke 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 smerte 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 palæs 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 støjne støjne ikke noget ikke noget blæksprutte blæksprutte tit tit bestille bestille ein ein parke parke smerte smerte palæs palæs omforladelse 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 forældre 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 passer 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 fred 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 perfekt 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 pluk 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 billede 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 stykke stykke
stykke, stykke, plade, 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 digt, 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 omforladelse, omforladelse, forældre, forældre, passer, passer, fred, fred, perfekt, perfekt, pluk, pluk, billede, billede, stykke, stykke, plade, plade, digt, digt, populær, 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 kartoffel, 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 øve sig, øve sig, øve sig, øve sig, foretrække, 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 præmie, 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 offentlig, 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 trække, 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 elev, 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 skubbe, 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 kvarter, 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 populær, populær, kartoffel, kartoffel, øve sig,
Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Hurtig. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Hurtig. Hurtig. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat.
Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skræl. Skræl. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. Rulle. Rulle.
Rulle. Rose. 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 Uhöflich. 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 Sieu. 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 Seile. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Dem. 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 Tjene. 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 Flere. Flere.
Flere. Flere. Form. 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 Del. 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 Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Dem. Dem. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd.
skyde kort kort råbe råbe at vise at vise genert genert skilt skilt stille stille siden siden HR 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 sæd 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 sjette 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 størrelse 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 søn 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 glat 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 NYSE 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 så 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 i jord i jord i jord i jord bro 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 HR HR sæd sæd sjette sjette størrelse størrelse søn søn glat glat NYSE NYSE så så i jord i jord bro bro
Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Sick. Sick. Sell. Sell. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. Spredet. Spredet.
Spredet. Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. Tage.
tage, tage, smag, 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 smag. Taxa, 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 taxa. Dum, dum. Sådan, sådan. Solrig, solrig. Lever, lever. Sød, sød. Svinge, svinge. Bor, bor. Tage, tage. Smag, smag. Taxa, taxa. Underviser, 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 underviser. Fortæl, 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 fortæl. Forfærdeligt, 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 forfærdeligt. In, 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 in. Teater, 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 teater. Tyv, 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 tyv. Tænke, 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 tænke. Dette, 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 dette. Selvom, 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 selvom. Igen, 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 igen. Underviser, underviser. Fortæl, fortæl. Forfærdeligt,
Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. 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 Kaste. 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 Bene. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Bene. Bene. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive.
deres, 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 disse, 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 disse. Tur, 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 tur. By, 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 by. Traditionel, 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 traditionel. Rejse, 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 rejse. Skat, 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 skat. Problemer, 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 problemer. Tillid, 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 tillid. To gange, to gange, to gange, to gange. Deres, deres, disse, disse, tur, tur, by, by. Traditionel, traditionel. Rejse, rejse. Skat, skat. Problemer, problemer. Tillid, tillid. To gange, to gange. Paraply, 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 paraply. Forstå, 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 forstå. Universitet, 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 universitet. Kid, kid, kid,
Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? Hvilken? Hvilken?
Hvilken? Hvorfor? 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 Vilje. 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 Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. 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 Tunfisk. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Uden. Uden. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. Arbejde.
Garn. Garn. Endnu. Endnu. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. Tandpine. Tunfisk. Tunfisk. Som regel. Som regel.